Vi har analyseret reklamefilmen Star-Tours Dage du aldrig glemmer med Mads Mikkelsen som medvirkende. Og vi er simpelthen bare gået direkte til sagen. Vi starter med afsender. Vores afsender her, eller vores direkte afsender er Star-Tours, som er et ret velkendt, anerkendt rejsebureau. Det er sådan ret præsent i den danske bevidsthed, det er noget de fleste kender. Men i forhold til afsender, så er det så også værd at lægge mærke til, at vi har benytter os rigtig meget af det her låneethos fra Mads Mikkelsen, i kraft af, at han faktisk bliver fremstillet som værende en slags talsmand for Star-Tours. Yes. Og sådan Star-Tours formål med den her reklamefilm, det er at få solgt nogle rejser. Og vi kommer mere ind på, hvem de appellerer til. Ja, præcis. Det er jo primært salg, men samtidig er der også den her undertone af at vi vække nogle følelser og lave nogle positive konnotationer i forhold til det at rejse og være så salget igennem og vække følelser hos modtageren. Yes. Ja, i forhold til omstændighederne, så har vi snakket meget om, at der bliver taget rigtig meget højde for det samfund, reklamen er tiltænkt. Det er sådan ret målrettet mod et senmoderne, stresset samfund post-finanskrisen. Det kan vi se konkret i filmen ved, at der lægges fokus på sådan essensen af det gode liv. Det overflødige skrælles ligesom væk, og det er meget den mentalitet, vi også har set her efter finanskrisen, med kvalitet frem for kvantitet og nogle mere sådan humane kvaliteter frem for sådan penge og rigdom. Yes. Så vil vi gå i gang med selve analysen. Og sådan overordnet har vi sagt, at der benyttes en genfødselsmetafor, altså en form for renselse i løbet af den her det her lille klip, hvor Mads Mikkelsen han går igennem en udvikling. Altså den her med, at vi skal tilbage til essensen. Og vi prøver lige at kigge. Ja, altså vi ser, vores udgangspunkt er, vores point of view af Mads Mikkelsen, vi ser ham som den her travle forretningsmand, hvor vi hører ham sådan en for en smide sin computer, telefon og til sidst ur væk. Og de her ting alle sammen symboler på den her stressede hverdag, på mangel på nærvær. Vi ser også, hvordan der bruges et spejl i begyndelsen, som godt kunne symbolisere noget med noget selverkendelse, at man ligesom ser ind i sig selv, og ser ligesom, hvad der er galt. Præcis. Og hvis vi så lige ser klippet igen med lyd på, så er det nemlig meget karakteristisk, at når han lægger uret ned, så når han lige til citatet, frem for at spille tiden. 29.000 dage. Af de dage sover vi 10.000 væk og arbejder yderligere 9.000. Her hører vi også, hvordan han bruger rigtig meget logos. Han appellerer ligesom til, prøv at høre her, din tidsfordeling af dit liv er helt forkert. Hvor mange dage går der ikke bare til? Ingenting. Præcis, så det er ligesom at vække de her følelser i folk omkring, at de skal huske at bruge tiden på det vigtige. Ikke? Præcis. Og netop det vigtige får vi så præsenteret i næste scene, efter vi ser det her slags ritual. Vi ser, det sker her nu. Han smider skjorten. De går hurtigt alle dagene, så pas på. Og hopper ligesom ud af den her forretningsmand og genfødes til familiefaren. Og det hører vi også helt konkret på det lydlige billede i forhold til de filmiske virkemidler. Musikken skifter, lyset skifter, og vi ser nu fokus på familiefaren. Og afslutter til sidst med et meget sådan diskret Star-Tours logo på et håndklæde. Yes. I forhold til klipningen, så noget vi lagde mærke til mest var nok særligt de her sådan lidt lange nære stillbilleder af de her forskellige objekter, altså computer, telefon og ur, som der ligesom er rimelig meget fokus på, og det er måske også med til at vække noget genkendelse hos seerne. Også fordi det bliver ligesom symbolet på den her stressfaktor, man kan have i dagligdagen, som man gerne vil ud fra, eller væk fra. I forhold til mediet, så er vi kommet frem til, at det er jo en tv-reklame. Tv-reklamer har jo ligesom ofte et sådan stort fokus på sådan dramaturgi og sådan, altså det der med at sammensætte en god historie. I hvert fald den her sådan genre af reklamer, som ikke er sådan tilbudsreklamer. Præcis.
I forhold til målgruppen? Ja, der har vi prøvet målgruppe og modtager. Altså seeren er jo det prøver, vi har snakket om, at den prøver lidt at appellere til den her high class businessman, men at det mislykkes lidt i kraft af, at vi bruger ham her Mads Mikkelsen som frontfigur, eller sådan. Du sagde noget meget godt der, Eva, om det. Jamen, altså, det der er interessant ved, altså, vi har ligesom kommet frem til, at der er ikke et endegyldigt svar i forhold til, hvilket segment den her reklame prøver at appellere til. Den er sådan set rimelig bred i kraft af, at det er en push-reklame, så skal den jo også nå et vist sådan en størrelse af publikum, før det giver mening. Det man ligesom umiddelbart tror, det er, at den henvender sig til sådan relativt velhavende mennesker. Vi ser, at det er et luksusresort, han er på. Men med det kommer så også, at velhavende mennesker har som regel langt uddannelse, og derfor vil deres analytiske evner også være mere udviklet end folk med en kortere uddannelse. Og derfor er det muligt, at den her firewall bliver lettere aktiveret, når vi ser Mads Mikkelsen som talsperson, fordi vi ligesom stopper op og tænker, okay, kan jeg stole på ham, eller er det kun fordi han får penge for det? Yes. Men overordnet set, der puttede vi den ind under det moderne, individorienterede segment. Ja, fordi der både er det her karrieremenneske, og det her sådan meget sådan lidt egocentreret fokus på Mads Mikkelsen i begyndelsen. Men også det der omkring, at man skal huske at lytte til sig selv, og hvad har jeg egentlig lyst til at lave, og jeg har også behov for at holde fri fra karrieren. Ja, men senere ser vi så et skift, hvor Mads Mikkelsens rolle måske bliver mere appellerende for eksempel kvinder også, men hvor hans fokus ligesom kommer mere på de blødere værdier, familie, nærvær. Ja. Det at så være der er også meget far. Traditionelt. Præcis. Altså det appellerer også til noget traditionelt. Altså man kan sige helt overordnet og konkluderende, at den her reklame er egentlig ret godt tænkt ud, fordi den spiller rigtig meget på den dårlige samvittighed, som rigtig mange voksne i det samfund, vi lever i, går og tumler med. Ja. Altså balancen mellem at præstere på arbejdet og opfylde nogle egocentrerede behov for at udvikle sig og tjene penge og sådan noget, og så det her mere fællesskabsorienterede familieaspekt, det der med at være en god forældre, og hvor går grænsen ligesom. Præcis.